finde energien, eller hvor meget energi en 40 watts pære bruger på 2 timer. Så har vi brugt den her formel, hvor der står, energien er lige med effekt gange tid. Så har vi pæren på 40 watt, og det skal ganges med 2 timer, og vi skal have det i sekunder, så derfor hedder det 7.200. Og det giver så 288.000 joule. Jeg vil sige, vores 288.000 joule divideret med 10 i 6, fordi at når du ganger 6,3 med 10 i 6, så får du det i megajoule. Så det siger vi der, gange 3,6, og så gange 1,9, fordi det er prisen per kilowatt-hour. Det giver 0,152 øre, men så vil vi gerne finde ud af, hvor meget det koster for 200 dage. Hvis de her familien har for eksempel pæren til 2 timer, 200 dage om året, det kommer til at blive 30,4 kroner. Med de 2 timer, altså 7.200 sekunder. Og igen, så dividerer vi det med 10 i 6, og ganger det derefter med 3,6 gange 1,9, for at få det i kroner og øre. Og det giver så 0,0418, som vi så igen har ganget med 200 for at få det i 200 dage. Altså bruger en elsparepære 8,36 kroner på 200 dage. Det er en besparelse på 22,4.